Mama. Rune! Asger, du skal holde op med at synge med på sangene. Hvorfor? Jamen, fordi at, nu kan man sige, nu har David Guetta lavet den. Jeg synes, jeg synger lige så godt som Sia. Ja. Rune, vi skal i gang med noget, der kommer til at være en lille smule irriterende. For din alle mor er jer, irriterende. der lytter. Undskyld, hvad siger du? Vi skal ikke snakke om min mor. Nej. Det er fordi, der er en sang, der huserer på Facebook. Eller, ja, Facebook og YouTube og i det hele taget bare på internettet. Det er en sang, der hedder Hot Problems. Ja. Og jeg vil lige tjekke her til formiddag. Der er 12.357.281 afspilninger nu. Så det er altså ikke bare en... den huserer. Det gør den. Det er 2 piger på 17, som synger ekstremt dårligt. Skal vi prøve at høre dem? Ja, lad os prøve at høre. Og den her sang handler altså om, at de her meget hotte piger, de vil bare gerne sige, at de har altså også problemer, selvom de er hotte. Mm. Så vi tager den lige her. Der har vi den. Fræk produktion, ellers. Ja. Look at me and tell me the truth. What do you do when people don't know what we go through? Ja. They see my blonde hair, blue eyes and class, but they don't know I have a really big heart. Don't get me wrong. Hun har altså et hjerte, en baby. But textbook perfection really takes a lot. Weird guys call my phone and girls call me names. Like Miley said, I can't be tamed. Og så er der omkvædet. Hot girls, we have problems too. We're just like you, except we're hot. The world needs to open their eyes and realize we're not perfect and sometimes we lie. Ja. Men Asger, det kan godt være, du griner af det, men jeg kan faktisk godt genkende til at have hot problems. Ja. Jamen, det kan jeg da også. Altså... Jeg ved godt, hvordan det er. Det er ikke altid nemt. Kender du det med, at man bliver liderlig, når man ser sig selv i spejlet? Det er et stort problem for mig. Ja. Jeg har det problem, at jeg er skyld i rigtig mange trafikuheld. Og det har det virkelig dårligt over, fordi at, der er rigtig mange, der tjekker mig ud på gaden. Ja. Jeg har det problem med, at mine venner bliver ved med at sige, at jeg stjæler deres scoringer. Men altså, jeg smiler jo bare. Ja, du kan ikke gå for det. Jeg mister helt vildt mange telefonopkald, fordi at, jeg har så mange stalkers. Det er altså også rimelig irriterende. Så de blokerer linjen? Ja, de blokerer linjen. Hvad hedder det? Jeg har det problem, at jeg er lidt træt af, at piger lyver om at være på p-piller, fordi de gerne vil have børn med frække gener. Jeg er bare træt af, at folk kun tror, jeg har mit arbejde på grund af mit udseende. Ja. Altså, jeg har det problem, at jeg hele tiden får sendt alt muligt lort. Tøj, sko, parfumer og sådan noget. Ja. Jeg kan ikke blive ved med at have, altså, hvor skal jeg have alle de ting? Fordi firmaerne gerne vil have, at deres ting bliver set på dig. Ja, og hvor firmaer har det andet problem med, at modelbureauer, de forstår bare ikke nej. Nej. Jeg bliver også hele tiden spurgt, om jeg vil ikke være med i Paradise. Ja. Men jeg synes egentlig, en af de største problemer for mig, det er, at jeg kun kan score nedad. Et af mit store problemer, det er, at man højst skal have 5.000 Facebook-venner, men det er simpelthen så svært at sige nej til folk, Asger. Jeg er bare træt af altid at skulle være en trofækæreste. Ja. Eller at man ikke bare kan gå i Netto, uden at få så meget opmærksomhed altid. Nogle gange vil man bare gerne være sig selv. Det mest irriterende, jeg ved, det er, at der altid er piger, der sover på min trappe, når jeg skal hjem. Ja, det er også et. Flyt jer. Ind og sove. Ja. Jeg har faktisk et falsk billede på min datingprofil, fordi ellers får jeg for mange henvendelser. Jamen, det gør jeg også. Ja. Og ved du, nogle gange så har jeg bare brug for en hyggelig aften foran tv'et. Hvorfor kan pigerne ikke acceptere det? Nej. Hele tiden sms og chatbeskeder, der tjekker ind. Ja. Asger, vi har åbenbart også hot problems. Hot girls, we have